Hej, hej, mit navn er Brian, du lander på Den Danske Brumbasse, min kanal, velkommen til. Jeg går lidt og funderer over noget med stemmeoptagelse. Optagelse af min egen stemme. Udover den, jeg har her, så tænker jeg på, om jeg skulle se, om jeg kunne få den mikrofon. Altså, nu har jeg et helt setup. Det er sjovt, jeg bringer ikke tingene over, før jeg starter videoen. Det er lidt tårligt, det ved jeg godt. Det ved jeg godt. Jeg har den her mikrofon. Stativ her. Med et eller andet på foden. Det har ingen interesse for nogen overhovedet. Og så har jeg den her bordmikrofon her. Så skal vi se, hvor langt den når, fordi den sidder nemlig fast i den anden ende. I sådan et XLR-kabel, eller hvad det nu hedder så smart. Nu skal jeg se, om jeg kan få det fra her, uden at ødelægge det hele. Det kunne jeg ikke. Så er det jo så, jeg tænker på, om jeg ikke kunne bruge den mikrofon, når jeg alligevel sidder hen i studiet, i stedet for at bruge den her Livinér-mic. Så eventuelt have den til at hænge ned ovenfra, sådan lige uden for jeres synsvinkel, eller sådan noget. Tænk, det kunne man måske godt gøre. For nu har jeg jo købt udstyret, så kan jeg lige skal bruge det, i stedet for at det bare står der og venter på, at jeg en eller anden dag skal lave en eller anden stemmeoptagelse. For jeg tror måske på, at den her den faktisk godt kunne give en... Det er en betegnelse for lækker ly. Så jeg skal flytte den her derover på. Hvorfor bringer jeg ind i det? Jamen det ved jeg ikke. Det er egentlig bare for at fortælle jer det, at der er flere måder at få god lyd på i et studie. End lige en Livinér-mic. Livinér-mic'en kunne man sådan set også sætte til kameraet deroppe jo. Og forlænge den med en forlængerledning, hvis man har sådan en. Og sådan en har jeg også over i kassen. Så der er masser af muligheder for, at man kan få direkte lyd på. Men grunden til, at jeg helst ikke vil det, er fordi, så har jeg to lydkilder. Så har jeg en lydkilde herover og en lydkilde derovre på kameraet. Og jeg ved, at nogle af mine SD-kort har en tendens til at få et eller andet ind over lyden. Og hvor det kommer fra, hvorfor det er der, det ved jeg ikke. Så det frustrerer mig en lille smule. Men jeg tænker, at det her det kunne være lidt fedt at have den her måske til at se derop og måske stikke ned lige uden for kameraet og sådan pege over mod min stemme og så få noget af det her. Ja. Jeg synes, det skal prøves i hvert fald. Der er godt nok flere ting, man skal have synkroniseret ind i det der post. Men igen, altså, kvalitet er bare rarest at se på og arbejde med, og for mig at arbejde med, for jer at se på. Skal vi se, har de samme størrelse? Ja, det er kæmpe sine. Det er tosset godt, det her. Jeg skal bare have den der til at se her på. Vil du gå med til det? Det vil den gerne. Og så har jeg jo en Yeti-mikrofon, som jeg så er spændt på at se, om jeg kan få den til at lave med opfange alle bordlyde, fordi nu kommer den jo så til at stå direkte på bordet næste gang, jeg skal bruge min Yeti. Jeg kan åbenbart ikke bruge den her, hvilket jeg håber på, til at have de her, hvad hedder de? De hedder opkald over, den kommer til mig lige med det, Discord, der var en. Over Discord, der laver vi en masse forskellige optagelser i løbet af, ikke optagelser, for eksempel noget livestreamer med Thomas. Første torsdag i måneden, Galaxy, lidt for live. Der skal jeg bruge min Yeti. For jeg har prøvet med den her, og den går ind og laver sådan en over min snak, hvor min snak så forsvinder, så kommer den der irriterende lyd i stedet for. Og det er lidt synd for dem, der skal sidde og prøve at følge med i ens snak derude. Så jeg tænker lidt, at det her skal prøves af, uden at vide, hvor godt det er. Den kan vel godt hænge sådan på hovedet. Kan ikke det uden at falde lige ned i bøtten på mig, mens jeg sidder der og snakker hen over et ben. Sådan der. Spænder vi den fast der, og så tager vi den der kød derude. Og lige nu, der skal en dele nemlig ikke for mig til den ene sige, til den nøje sige der, så tilde skidt. Tilde misser skidt. Ja, jeg har haft en kat, der hed Tilde. Og hvorfor hed den det? Det gjorde den, fordi den deciderede sad, og når den så var træt nok, så kan den ikke noget med at lægge sig ned. Den tildede, de steder. Og deraf fik den jo så selvfølgelig navnet Tildemis.
Se, sådan lige der uden for jeres synsvinkel. Ja, det er så smart, hva'? Jeg ved ikke, hvorfor jeg bringer jer med ind i det her, for det er jo sådan set nok ikke nogen grund til, hvad nogen mener. Jeg tænker bare, det, jeg trænger til at optage noget video. Og så er der det her med, at vi en gang imellem skal have... Jeg har den her weekend, der er faktisk gået enormt godt med at bare sidde og glo YouTube. Yes. Og hvad for en YouTuber har du så fulgt, Brian? Jo, jeg har fulgt en, jeg faktisk har fulgt over længere tid, men han har også lavet en vlog-kanal. Men han kommer over fra en kanal, der hedder Potato Jet, hvor han snakker om alt muligt udstyr. Det er kamera, det er lyd, og mest kamera, mest linser og polarid, alt sådan noget. Kamera og kameraudstyr, gimbals, opsæt osv. Det snakker han meget om over på sin kanal, hvor han startede. Så lavede han en ekstra kanal, hvor han så ham og hans kæreste og hans venner hænger ud sammen. Og jeg synes faktisk, det var smadret hyggeligt. Jeg brugte hele weekenden på at se ham og hans venner. Og han havde 240 videoer derovre. Jeg fik set dem alle sammen lørdag og søndag. Og jeg sprang en over. Men det er fordi, den drejer sig om Tesla. Og Tesla, ja, det er en gennemgående video på 45 minutter, som drejer sig udelukkende om Tesla, Teslas udstyr, Teslas setup og Teslas ditten og datten. Men det er jo ikke interessant for mig, for jeg har ikke en Tesla. Så jeg kan ikke lige se, hvad jeg skal bruge det til. Jeg håber, det er okay, at man lige har sådan en, hvor man siger, nej, det ser jeg ingen grund til. Det vil være fjolle. Godt, så har vi det her XLRRXLAQZ-kabel her, som lige skal sættes i. Og der har man så sådan nogle fantastiske dimsedutter, som jeg vil benytte mig af til at... Og sætte den ordentligt fast. Fordi de hører nemlig med til den her stamme her, skulle jeg til at sige. Stamme. Det er ikke en stamme, Brian. Nej, det er det faktisk ikke. Det er ikke en stamme. Nå, jeg skal lige bruge noget mere af det her tråd her. Sådan der. Ja, tak. Nu skal jeg åbenbart op og stå. Så kan I lige se mit logo og min t-shirt og det, jeg har lånt af YouTube. Sådan der. Sådan er simpelthen klipset fast. Jeg kan så se, at den er begyndt at komme ned i skærmen der. Så det vil være nok rigtig godt at have en balancefætter her bagpå. For der er vel begrænsninger for, hvor meget jeg kan spænde den der. Og sådan en balancesandsæk, tænkes noget der, den vil helt klart gøre det, at jeg ikke behøves at være bekymret for, at den her den stille og roligt kravler ned i billedet. Det er ledningen, jeg snakker om, og det kan I selvfølgelig heller ikke se, det er også uden for billedet. Så det er nok en rigtig, rigtig god idé bare at klippe det ud, ikke? Så simpelthen lige få det fjernet. Og så simpelthen have min Yeti her på. Det tænker jeg, det kunne være fedt. Så det vil jeg simpelthen prøve på et eller andet tidspunkt at kaste mig ud i. Men jeg har bare brug for lige at snakke med jer. Lige sige hej dag, jeg var her stadigvæk og eksisterer og sådan noget. I tilfælde er der nogen af jer, der skulle være i tvivl om, jeg eksisterer. Hvilket jeg håber, der ikke er. Men man ved jo aldrig, før man har snakket med jer. Og lige sagt hej dag. Så det er jo sådan noget, den kan. Og faktisk lidt det samme, den anden den kan. Ikke? Akke. Jamen er det så ikke bare her, vi lukker os, og så siger tak fordi du kiggede ind. En dejlig lille hyggelig snakkevideo om alt muligt og ingenting. Hvor vi bare ser rå hygge og bare hygge. Eller hvad er det nu her? Det kunne faktisk være lidt fedt at lige finde ud af, hvordan det her det lød. Nå. Det vil jeg sætte mig til at lege med i aften, tror jeg. Jeg skal hen og spise. Og i dag har jeg ikke lavet maden passe sig selv. Og så der er lige lidt snedig. Bare for en gang skyld. Ja. Jeg har vist forsøgt at runde den af en gang før, så runder vi den lige af igen. Bare for at være 100. Hvad søren allerede kom til skade, det gik da stærkt. Poter den op i lommen, og så kommer man til skade. Lad være med det. Det er fjolle. Ja, lige der. Det er ikke godt. Nå. Tak dem i sig ind, Brian. O'Malley, Hammer og Sprally, kan I hygge jer? Tusind tak, fordi I kiggede ind. Mit navn er Brian. Hold den flyvende. Blæh!